Jamen, det er nemlig det, man skal bare lige høre et par toner, så er man bare inde i et helt bestemt univers, som vi næsten alle sammen kender, Matador. Og når vi skal tale om det... Hvad hedder byen, det hele foregår i? Korsbæk. Hvad kalder Mads Andersen Skjern sin første forretning i Korsbæk? Er det ikke damernes magasin? Nej, det er ikke damernes magasin. Det er det ikke. Næsten det? Tøjhuset. Tøjhuset. Moster. Elisabeth. Ja, det er rigtigt. Hvem lyksaliggør Vicky Arnesens hund? Hvem er det, der ligesom lyksaliggør hunden? Ja, altså, det er... Jamen, det ved jeg da også godt, men jeg kan da ikke huske. Politisk parti tilhører Dr. Hansen. De radikale. Hvem har ifølge Mads Skjern tæft for forretning, faktisk? Ludo. Ludo. Tiden er gået, Ulla. Nej. Oh my god. 5,5? Det var da godt klart. Altså, der vælter jo ind med søde damer og piger, der vil have billeder og sådan noget til sig. I skal så også lige købe noget med, for ellers så bliver det en rand i noget. Det er noget, du får på. Og med de... Tusind tak, kære aftenhold, alle fire, fordi I var med os. Selv tak.